nu er den blå mascara igen kommet frem på markedet. Og jeg synes faktisk, den er ret flot, den her fra Laura Mercier. Den bliver ikke blå, men den gør, at det hvide bliver mere hvidt. Så man kan eventuelt lægge den ovenpå sin sorte mascara. Det giver lige en fremtoning af det hvide, og gør så også, at ens egen øjenfarve kommer mere frem. Nu kan jeg bare se tydelig forskel på mine to øjne her. Så jeg lægger lidt på den anden. Og det er jo altså ikke noget, der ser blåt ud. Ret flot, synes jeg, til, specielt hvis man har lidt sommerglød. Og en anden ting, som kan forlænge sommeren lidt, det er sådan en illuminating body glow her fra Youngblood, som kan bruges, selvom man også er ret lys og ikke har fået en hel masse sol. Så den kan bruges til alle hudtoner, og den giver simpelthen bare lige den her lækre glød, en lille smule shimmer. Så man kan bruge den på arme, ben, décolleté, og man kan også bruge en lille smule i ansigtet. Og ellers er der selvfølgelig vores shimmer blok her. Den der hedder Golden Shimmer, hvor man lige blander farverne, og så kan man lægge eventuelt en lille smule på øjnene. Eller man kan børste lidt på kindbenet. Man kan også bruge fingrene, det er bare lidt nemmere med en børste. Og meget smart er det, at man kan bruge farverne selvfølgelig også enkeltvis på øjnene, hvis man bruger f.eks. den lyse her som en highlight. Så har vi forlænget sommeren lidt.